Jo, alle sammen, damer og herrer, i dag så skal det være den 15. I dag den 15. Og i dag så er der ikke sket så meget, udover at jeg rettede rapporten. Noget af det i hvert fald. Hvor at, i morgen, der skal vi aflevere den til vores vejleder igen. Og så er det, at man skal tjekke den igennem igen. Og få feedback, så vi ved, hvad for nogle ting, vi mangler. Så, der er ikke så meget at sige i dag. I morgen der er det, jeg skal ud og købe ind og sådan noget. Der er det den tredje søndag i advent. Så det bliver sådan art faktisk jul. Så det er faktisk underligt, at tiden er gået hurtigt, synes jeg. Og alligevel så det er den kedeligt, synes jeg. Altså sådan, den her måde at være lidt kedelig, synes jeg. Og jeg ved ikke hvorfor. Jeg føler mig lidt, at jeg trænger til at tage lidt mere sådan rundt omkring. Eller ikke, ja, rundt omkring og sådan noget der. Så det ved jeg ikke. Nu ryster jeg virkelig meget videoen lige nu, men ja, jeg ved ikke, jeg havde i hvert fald forestillet mig, at jeg skulle rejse igen, efter jeg blev uddannet. Så tænkte jeg bare på at tjene penge og så bare rejse, men ja, jeg ved ikke helt endnu, så nej, jeg ved det ikke, det er bare en tanke, jeg har haft lige nu, så ja, ellers så går det fint, så vi ses i morgen, hej!